Hej og velkommen til TV-avisen. I dag skal vi kigge på en talende taske. Der er lige noget kirken. Nå, hej Torben. Nå, hej Torben. Toilettet er derude. Ja. Taltaske. Jeg hedder Kirsten. Nej, jeg har ikke beskidte neller. Jeg vaskede dem her for nylig. Dumme taske. Nej, jeg har vasket hænder efter toilettet. Nå, men vi lægger tasken væk. Nå. Professor Einstein, hej. Hej. Hej, Professor Einstein. Hej. Hvad er det, du har i lommen? Det er ikke noget. Er det en walkie-talkie? Nej. Vent lige. En walkie-talkie? Nå, du har sikkert den samme. Ja. Hvad? Det har Otto også. Altså den samme walkie-talkie. Det er der mange, der har. Se en fugl! Ja. Nu er jeg glad for, at du har fjernet de beskidte naller fra mig. Din dumme taske. Nå, vent lige. Nu er tasken død. Længe leve Professor Einstein. Og han skal i fængsel. Jeg ringer til myndighederne. Nej! Hej. Ja, Professor Einstein. Han har lavet... Ja. Vent, hvad? Den er slukket. Den er ikke mere på batteri.